Hej så alle sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave en shoutout og en videorespons til nem programmeringstutorial omkring, hvordan man laver en dynamisk menu, som jeg har lavet her. Jeg har lavet hele den her hjemmeside helt fra bunden af, undtagen den her menu her, hvor jeg, som jeg har taget fra hans tutorial af, som han har lagt ud gratis. Man kan finde den her navigationsbar her. Som dynamisk navigationsbar her. Vi har en hjemmeside, som hedder nemprogrammering.dk, og hans 14. tutorial omkring JavaScript. Igen, mange tak for, at du har lagt kilden ud, og du har lavet den, sådan vi kan bruge dem. Og vi kan se, at han har lavet mange andre forskellige tutorials, og han har også lavet YouTube-videoer omkring, hvordan det her det fungerer. Så husk at tjekke hans kanal ud, og subscribe til ham, eller abonnere til ham. Jeg vil lige komme til sagen i hvert fald med mit problem her. Jeg har taget din kode her, og jeg har prøvet på at ændre på farven, så at den passer med min egen hjemmeside. Og som man kan se, så er det, at der er nogle få problemer med det her. Når jeg hopper over den, så er det, at for det første, så er det, at der kommer sådan en lille hul midt i det hele, når den bliver udvidet. Så kommer sådan en lille hul her, og det ved jeg ikke lige, hvorfor den gør. Og en anden ting, det er også, at man har selve linket her, eller baggrunds til undermenuen, den bliver transparent, når man ikke hopper over den. Men det bliver sort, når jeg hopper over den. Det vil jeg gerne have, ligesom at den blev konstant sort. Det ved jeg ikke lige, hvordan man gør. Og en aller sidste ting, det er, at når jeg prøver at udvide menuen, så er det, at den ender med, at så ender det med, at hele baggrunden for en menu, den bliver helt sort, og den bliver udvidet. Og det vil jeg gerne også have fjernet, hvis det var muligt. Så hvis du kunne hjælpe mig med det, så ville det være mega fedt. Og jeg kommer et link ned i beskrivelsen, hvor jeg har lagt kildekoden ud, som du kan se, hvad for nogle ting jeg har ændret på. Men lige nu, så kan jeg lige prøve at sådan småt at gå igennem, hvad jeg har ændret i. Lad os starte med min index.php, jeg har lavet. Og det eneste php, det er faktisk, hvor jeg bare har inkluderet navigationsbaren, som jeg ikke har ændret i. Og jeg har inkluderet CSS-nav og CSS-nav-js, JavaScript'en. Og måske en af de ting, du lægger mærke til, det er, at jeg har lavet min egen CSS, som jeg så har prøvet at sætte ovenpå sådan generelt af hele hjemmesiden. Jeg skal nok prøve at integrere den med min egen CSS her. Men lige nu vil jeg gerne lige prøve at se, om jeg kan få den til at fungere. Se om jeg kan få navigationsbaren til at fungere. Det jeg har gået igennem CSS'en, det er faktisk selv det er bare baggrundens farven og farven for de forskellige ting. Lige nu så ved jeg ikke lige hvorfor at den gør som den gør lige nu. Og jeg ved ikke om det er en fejl på selve JavaScript'en eller ej. Men det tror jeg ikke det er, fordi da jeg så din tutorial, der virkede den fint nok med baggrunden og sådan noget der. Så hvis du kunne hjælpe mig med at finde problem, eller svare på problemet her, eller hjælpe mig med problemet her, så vil det være mega fedt. Så ja. Jeg kan lige hurtigt gå igennem den. Man kan se, som jeg sagde før, at jeg havde ændret på selve farven, og positionen, de burde stadig være relative. Jeg mener i hvert fald, en af dem, de var absolut, men jeg kan ikke huske, hvilken en det var. Men jeg mener, at det var en af de her to, der var absolut, som jeg så ændrede på, som blev relative. Det kan godt være, at jeg skal ændre dem til absolut, for at fjerne den der. For at fjerne den der baggrunds farve der. Jeg tror det er det. Men ellers har jeg ændret farven på de forskellige ting her. Og jeg håber i hvert fald at du kunne hjælpe mig med at løse de her problemer jeg har haft. Så hvis du vil, så læg en videosvar. Eller læg en kommentar. Eller kom med en privat besked hvis du vil det. Så håber jeg du vil hjælpe mig med det. Så tak fordi du har sat med. Og jeg håber du vil hjælpe mig med det. Så vi ses. Hej hej.